Bent Fabricius Bjerre tog os med ind i sit musikalske univers og fortryllede os med sin lystige glæde og humørfyldte energi. Fra vi var små tog hans melodier og dansene i hånden, og hans swing og hans melankoli var og er stadigvæk soundtrack til vores liv i dag. Til august kan du opleve nogle af Bent Fabricius Bjerres tætteste musikalske venner opføre hans musik ved en helt særlig hyldeskoncert. Oplev blandt andet Eddie Skoller, Trine Pallesen, Mathias Heise og strygerkvartetten Live Strings saluterer den melodiske mester i Aarhus, Aalborg og København og bliver forelsket på ny i den gode melodi af Bent Fabricius Bjerre. God fornøjelse.